Så er der altså mine to brødre, der skal spise fordade hornfisk. Nej, vi skal ikke kigge på hinanden. Vi skal stå væk. Vent lidt. Vi skal stå, så vi ikke kan se hinanden. Så er det begyndt at grine. Der er røggen sgu. Det kan jeg ikke varmt anbefale til nogen. Kom så, Michael. Nu skal du også. Det gør jeg ikke. Jo. Det er rådfisk, mand. Fuck det, vi kan stadig fisk med det. Ej. Det skal I prøve. Det er kraftigt lækkert. Nå, hvad fanden vi prøver igen? Jeg er over i min mand. Du brækker dig ikke i min vaske, mand. Bjergkongen, der er en udfordring. Jeg kan ikke. Det er umuligt.